I dag skal jeg vise jer, hvor nemt det er at brodere på filt, på noget kraftig filt, og man kan for eksempel lave sådan nogle små mug rocks. Og det er simpelthen sådan en filt, der er en 5-6 mm i tykkelsen. Og det er rigtig taknemmeligt at arbejde med, og især hvis man bruger de her magnetrammer. Magnetrammerne findes til Pfaff og Husqvarnas maskiner. De findes i den lille 100x100, og der er en, der hedder 130x180, og så den store 240x150. Så tre gode størrelser. Men med de her små projekter er det fin plads til at bruge det i den lille ramme her. Nu skal I se, hvordan man gør. Det motiv, vi skal brodere i dag, kan jo være hvilken som helst motiver, men det her har jeg fundet på Creative Icons blog. Og det vil sige, så det er motiver, som maskinen bliver fodret med løbende. Så her, når jeg starter med min maskine, så trykker jeg på My SewNet Block. Og så har jeg her en masse forskellige muligheder med inspiration til, hvad jeg kan lave. Nu kom I for langt. Der ligger nogle fine motiver her. Dem vil vi gerne se nærmere på. Og så vil jeg gerne downloade denne her, og den spørger lige, hvor jeg vil have den ind henne. Vi siger lige, at jeg vil gerne have mit stof- og symappe. OK. Og nu bliver motivet downloadet ind i min mappe. Så er vi klar til at brodere. Og så skal jeg så hente motivet ind i min stof- og symappe. Den har vi her. Og så skulle vi gerne kunne finde. Her ligger den. Sådan der. For at udnytte filten bedst muligt, så er det jo med at pakke tingene så meget som muligt. Så jeg vil gerne have flyttet den her cirkel over i det modsatte hjørne. Og så skal jeg lige gå ind og flette motivet sammen. Vi markerer her, og så siger jeg, at jeg vil gerne have det hele lagt sammen som en enhed. Sådan her. Og så flytter jeg det over her i siden. Husk at have valgt den rigtige ramme. Det kan vi se hernede, om vi har den rigtige ramme. Det er metalhub 100x100. Og nu lagde jeg den lidt uden for billedet. Og så har jeg muligheden for at gå ind og redigere. Og trykke på sommerfuglen ind i rammen. Så hopper motivet lige inden for rammen. De her funktioner, det er de samme funktioner, for eksempel også på Sensation Pro, eller snakker vi Epic. Så mange af de større broderimaskiner har de samme funktioner, som det I ser her. Så nu har jeg altså fået placeret motivet så langt nede i højre hjørne som muligt. Og så er vi klar til at montere rammen. Vi siger lige syning af broderi. Og så monterer jeg rammen, og her er jo kun én tynd ramme, der er ikke to dele i den her ramme, og det er derfor, den er så nem at arbejde med. Så er rammen sat på, og så er det, at vi skal bruge de her magneter. Jeg lægger simpelthen filten ind over, så ingen stabilisering, ingen klister, ingen vandopløselig eller noget som helst. Det her filt er stabil nok til, at det kan styre sig selv her i rammen. Så jeg lægger det lige ind, så jeg kan få magneten placeret. Det er vigtigt, at magneten sidder, så den dækker. Nu kan jeg næsten ikke få den af igen. At den sidder inde på metallet. Den må altså ikke sidde sådan halvt ud over kanten. Så jeg skal sætte den, så den er midt på metallet her. Og så tager jeg simpelthen de fire verdenshjørner stort set. En i hver hjørne. Så, haps. De er effektive. Sådan her. Når man køber rammen, så følger der fire magneter med, og man kan købe ekstra løse magneter til. Når man er oppe i de store rammer, og også selvfølgelig i den lille ramme, skal man huske, man må maks sætte 8 magneter på, og det er simpelthen noget med tyngden at gøre, at de får en vis tyngde, og maskinen skal have muligheden for frit at bevæge broderiet rundt. Så maks 8 magneter på et projekt. Så er vi klar til at gå videre til vores syning. Alle mine informationer her har jeg om
Jeg vil have tråd afklip, det vil jeg gerne. Jeg vil gerne have den fletter farveblokkene sammen, så når den skal sy bogstaver, den syr i en hel rækkefølge. Så vi siger OK. Sådan der. Det her motiv er faktisk lagt an på, at det kunne laves som en applikation. Og jeg vil ikke have lagt stof ind på filten, jeg vil bare have broderet direkte på filten. Og i en applikation får man jo først at vide, her skal du placere stoffet. Så syr den rundt om stoffet, og man har mulighed for at klippe stoffet af. Og så kommer satinstingen til allersidst. Så i det her tilfælde, der springer jeg de to første funktioner over og hopper ned til den tredje, så vi simpelthen kun får satinstingen rundt i kanten. Så er vi klar til at sy. Fik vi broderet færdigt på filten. Og så er det simpelthen så snilt at tage det ud af maskinen her. Sådan her. Af med magneterne. Bum. Og væk med rammen. Og så har vi vores broderi klar til at klippe ud. Hvis man benytter de her broderier, som kommer ind på blokken, så skal man ikke sove i timen, fordi de ting, der ligger på blokken, ligger i et begrænset tidsinterval. Så det er med at få hentet tingene ned, når man ser det her. Så bare med at komme i gang med at brodere på filt. Og skulle du være mere til Husqvarna, så findes der også motiver på Epic at hente. Og alle rammerne findes også til Husqvarna. God fornøjelse.